velkommen. I dag er det tirsdag, og det betyder Tinder-tirsdag. Anders er her dog ikke, men det skal ikke forhindre os i at have det sjovt, så jeg klarer den selv. Her er 8 måder at lukke eller åbne en samtale på. Knalle. Kan vi vente til, jeg har æglysning? Nej, det fungerer sgu ikke rigtig godt, det. Nej. For satan. Altså, det kan jo være, fordi jeg har sagt det lidt kedeligt og sådan. Altså, vi bliver fandme nødt til hinanden. Altså, jeg kan ikke klare det selv. Det kan jeg ikke. Vi skal have en anden fyr. Det kunne være en, der måske kunne være lidt lækker. Knalle. Kan vi vente til, jeg har æglysning? Mejle med hjerter. Kan vi det? Altså, er det ikke, det er lige før æggeløsning, man skal passe lidt på, ikke? Ja, det er jo netop der, at det, man ikke det hele en. Sker. Ja. Ja. Hey babe. Jeg arbejder faktisk i lufthavnen. Så det kunne være... Nå! Så det kunne... Det er meget godt at vide. Ja. Jeg synes, at... Nå, jeg fortsætter. Så det kunne jo være, at du kunne tænke dig at lande i mig. Nå, ja, det kunne da godt være, at jeg kunne finde på det. Ej, hvor hun vild. Jamen, der blev jeg jo fuldstændig blæst af marken her, ikke? Eller handen. Han blev blæst helt af, fordi det skulle da... Det fandme lige på. Det har vi altså sjældent, vil jeg lige sige, de her... Her der taler vi om en kvinde, der er godt opdraget. Hvad? Ja. Det siges, at sex slanker. Så hvad siger du til at tage et halvt års slankekur med mig? Tegn mig på ryggen. Undskyld, hvad? Bare du burger dine negle. Bare du burger dine neglene og skriger imens. Bare du bruger. Jeg tror, vi har et der lige skal flyttes lidt, ikke? Okay, det er en sted. Okay. For der er ikke noget med burger. Er det lidt usædvanligt? Bare du burger dine neglene og skriger imens. Nej. Det har jeg godt nok aldrig prøvet før. Nej. Så jeg tror, har undskyld hvad? Bare du bruger dine negle. Bruger. Eller bruger. Nej, bruger. Ja. Eller bruger. Bruger. Det, du har helt ret, det skal være bruger. Ja, ikke? Okay. Ej, det er lidt vildt. Altså, tegn mig på ryggen, ja. Okay, her, undskyld. Bare du bruger dine negle, skriger imens. Ja. Hold da op. Velkommen til sandwichbaren. Skal din sandwich være med en jalapenis, pepperoni eller bare en almindelig kødpølse? Okay. Kan jeg få en Tinder special med Anders Hemmingsen on the side? Det er jo en, der vidste, at den her. Skal meget dejligt. Ah. Og selvfølgelig ender den her i vores program. Hvad fanden? Jalapenis. En jalapenis? Eller en pepperoni, eller bare en almindelig kødpølse. Men sådan noget her, det kan jeg godt lide. Der er sgu en, der har tænkt lidt kreativt. Altså. Der er lidt ordspil i det. Ja. Hey! Hov, min mobil fucker. Ligesom også to senere. Vi har haft nogen, der minder lidt om, det er sgu lidt sjovt. Det er meget sødt. Det er meget sødt. Ja. Han ligner bare en på 13, ham der er skrevet. Nej, altså. Det er alt for ungt. Kan du lide bagels? Fordi du er bagels. Bagels. Siger det der noget? Ja, bae, det er jo det der. Hey, bae. Og jeg det skal forklares. Jeg tror, der sidder mange derude, der tænker ligesom... Okay, men der er det der, der har kørt, ikke? Altså det der bae. Og jeg ved ikke, om bae er en forkortelse af babe. Bae. Altså, nå, noget, så du er et kvinder, babe-mål. Siger kvinder, der siger det til deres mænd, ikke? Ja. Jeg har hørt, at fisk skulle være sundt, så vil du være min sild. Den er sød. Det tror jeg vel. Det er meget sødt, ikke? Ej, det er sgu sødt. Ja. For fisk, det er ikke så lækkert. Det er ikke dykke. Det kan det godt være. Det er noget med en bamse eller sådan noget. Fisk er jo sådan lidt klamt, det lugter og smattet, men det er sødt. Ja. Det var faktisk derfor, at det er ret smart at invitere en pige ud på en fiskerestaurant på en first date. Hvorfor? Fordi så bestiller man østers, og hvis hun sluger den der østers der. Ej, så ved man, at hun kan sluge hvad som helst. Ej. Det var alt for i dag. Husk at sende ind, hvis du har nogle sjove billeder. Eller hvis der bare er en eller anden fyr, der har sendt nogle klamme beskeder til dig. Hvad sker der, mand? Jeg har lige taget smut til LA, og straks blev man erstattet af Danmarks største scoretrol. Oh my god! Hej og velkommen! Ej, ja. Tinder, ja, jeg prøver det her. Hej og velkommen! I dag er det tirsdag. Ja. Du tager veninden og gennemhugger hende, ikke? For så står hende i kønner og tænker, what? Ja. Og så ser hende den tykke veninde der. Det var virkelig fedt. Så har man og så kan hun slet ikke have det. Det er jo sådan, det virker.
Altså, man kunne da godt af et andet, ja, for jeg er en jumbojet. Eller mærke min Spitfire. Og du kan mange af dem der. Godt. Men det er også lidt frækt der, så altså. Det er meget fedt at blive reddet lidt til blods, altså, hvis det nu er. Og lige få sådan nogle negle ind i ryggen. Ja. Har jeg lavet mig fortælle. Jeg har ikke prøvet det. Jeg tænker, det gør lidt ondt, hva'? Nej, det ville også fandme være klamt, hvis du har prøvet det. Fordi så ville den mand, du lå og knaldede, være en af en flamingo-gitarrist med lange negle og sådan noget. Nok, ja. Så okay. Jeg skal heller ikke være med. Jeg laver bare trykmærke. Det er ikke nogen test. Jeg er ikke sart. Altså, jeg river ponger med tænderne. Hvad gør du? River ponger med tænderne. Ponger? Ja. Hvad er det for noget? Det er ikke pingpong, vi taler om. Ponger? Ja, de tamme ponger. Jeg har ingen idé om, hvad vi snakker. Altså, en tampon? Nej, tampon. Du river dem ud? Med tænderne. Nej! Jo, jo. Ja, nej! Ja, så får den en klak, og så hvis du kan sætte den over på væggen. Altså, inden du skal knalde, eller hvad? Ja, hvis der er en. Ej, altså, hold det godt, det er jo så vildt, hvad du siger. Man har du nogensinde blevet knaldet med en tampon i? Vi filmer. Bliver der klipper? Nej, det er meget lidt. Ej, det er perfekt, Oliver. Skide godt. Det er så lækker, og der var bjerg. Skal du ikke sige til andre, som jeg har sagt. Det var alt for i dag. Det var altid sådan noget. Sæt ind. Ej, altså.